YouTube, og velkommen til den her unboxing, som man godt kan kalde det i Overwatch, hvor mig og Patrick vi har tænkt os at åbne 24 lootboxes hver, så jeg tænker bare, lad os komme i gang. Jo. Jeg fik ren lort. Jeg fik en epic. Jeg Junkrat skin. Fik et rimelig fedt spray til Roadhog. Fik en epic. Jeg fik currency. Nice. Jeg fik lort. Jeg fik McCree skin. Næste box. Jeg fik lort. Double rare. Yes, jeg har råd til en EPL eller legendary nu. Fuck it, nice icon. Diablo icon. Widowmaker. Ja. Lad os bare komme videre. Jeg fik lort igen. Ren lort igen. Og der er sikkert også mange af jer, der vil sådan sige, at det er sådan rimelig not worth it agtigt, men I just do it for the channel, you know. Jeg fik lort igen. Jeg fik lort igen. Lækkert. Jeg fik et Reinhardt skin. What? Man kan jo næsten ikke engang, han har ikke engang skiftet farve. En highlight eneste. En epic. Jeg fik, jeg har faktisk en fedt skin til Soldier. Jeg fik Bone til Soldier 76. Jeg får en epic til. For den her gang. Legendary, jeg fik Legendary P. Hvad er det? Ej, sådan et lorteskin. Hvad er det? Jeg fik Ginyatta. Ej, troll. Ej, det er fint nok. Jeg kan ikke særlig godt lide det. Hvad er lort? Lort. Videre. Fik næsten kun rene voicelines. Og en epic. Nej, det er fint. Og Double rare. jeg fik epic. Nej, legendary guld. Fik en rimelig nice Winston victory pose og noget currency. Og næsten. Lort. What? Jeg fik 2 epics. Og så en legendary. Det lyder sick. Jeg fik et Torbjørn skin, og så currency, og så Bastion. Antik. Okay. Næste. Fik 2 duplicates. En epic. Og currency. Jeg fik lort. Samme victory pose. Galen victory pose, den fylder meget. Jeg fik lort igen. Rare. Jeg synes ikke han skifter farve, men hvad fanden? Hvad fedt. Reinhardt skin, jeg fik copper. Mm. Næste box. Yes. Rare. Epic. McCree mode. Rimelig lort. Og næste igen. Videre. Rare. Lort. Fik bare rene. Jeg fik næsten kun ren guld den op. Next one. Næste. Epic. Reaper skin. Jeg har lavet et fedt Reaper skin, så det er lidt dårligt, det der egentlig. Og jeg er næsten lidt. Jeg er næsten over til det sådan skin. 100 mere. Jeg har næsten over til 2. Currency. Og jeg fik lort igen. Fed voiceline. Og lort igen. Epic igen. Torbjørn emote. Overload. Meget nice. 2 icons. Jeg får kun lort lige nu. Epic igen. 3 epics i streg. Lucio. Highlight intro. Freestyle. Og det er fedt nok. Sick one. Og epic. Det er et Lucio mode. Og der er en breakdance. Bare rent lort. Next one. Og jeg fik 2 epics.
2 rares. En emote til han, så. Currency, har jeg den der? Nej, det har jeg ikke. Nu har jeg har alle victory poses til Roadhog nu. Lort. Sidste, nej ikke sidste, mener jeg. Lort, jeg fik et spray, der passer til dit ikon. Jeg fik epic skin til mig. Linder igen, nice. Currency. Så skal de have en epic currency så. Og så fik jeg lort. Rimelig fedt spray. Come on. Epic currency. Linder igen. Hvad fik du? Jeg fik et Reinhardt skin. Stoneheart. Jeg synes altid, jeg får mega mange Reinhardt skins. Eller et eller andet. Jeg fik en diva emote. Jeg har råd til 2 lenders nu. Jeg har råd til en. Party time. Hvad skal du købe den til? Jeg skal købe 2 lenders. Rare. Altså jeg synes det her unboxing er sådan rimelig meget det værd. Ja. Junkrat. Jeg tror godt jeg vil have hvilke Linder skins synes jeg skal købe? Hayseed eller Scarecrow? Hayseed. Hvad synes jeg der er pænest eller fedest? Nej, jeg tror ikke om at Scarecrow. Unlock. Skal nok lige equip den også. Jeg ved ikke om jeg skal have Torbjørn. Jeg ved det ikke. Jeg synes ikke han har helt mange fede. Torbjørn. Jeg har købt den der skin til den. Jeg har købt et Junkrat, og så kan jeg købe en til, men jeg ved bare ikke lige til hvilken karakter. Jeg har fået til en til Zenyatta, så nej, jeg tror jeg køber et Roadhog. Jeg tror jeg køber Mako. Jeg ved ikke hvad jeg skal gå til, McCree eller Tracer. Unlock. Sick. Nå, men det var alt for den her unboxing, så jeg håber vi ses i en anden video. Bye.